Hej med dig. Kunne du godt tænke dig at lære franske knuder? Det har ikke noget med brændeknuder at gøre. Det er nogle meget små og meget fine broderede knuder. Hvis det er noget, du godt kunne tænke dig, så er du havnet det helt rigtige sted. Kom med indenfor. Hvad pokker er det? Er det en ært? Nej, det er det ikke. Det er en ensom lille bitte grøn fransk knude. De franske knuder kan bruges til en masse forskellige ting. For eksempel kan de bruges til at sætte punktummer, eller som prikken under udråbstegn. De kan ligge som del af et større mønster, hvor de ligger her i 3 formationer uden for triskelen. De kan bruges til at lave stemning i det her gadekunstrumunivers, hvor de ligger her blandt de maskinsyede sting. De kan bruges som fyld i sådan noget her farveladeland, hvor de ligger en hel masse forskellige steder her rundt omkring. Dut, dut. Og herovre der begynder de at samle sig i en fin lille klynge. De kan også stå helt alene i deres klynger, og så ser de sådan her ud. Du kan brodere franske knuder med alle mulige typer garn. Du skal bare sørge for, at det er kraftigt nok. Sådan en enkelt tynd tråd amagergarn her for eksempel bliver for lille. Så vil knuden blive lille bitte og bare forsvinde om på bagsiden af stoffet. Når du vælger din nål, så skal du selvfølgelig også sørge for, at øjet er stort nok til at trække dit garn igennem stoffet. Når du skal brodere din franske knude, så stikker du op på retsiden, trækker igennem. Og så plejer jeg at gøre det, at jeg lægger tråden over under min venstre tommelfinger. Og så lader jeg nålen løbe langs stoffet, glider ind under og så rundt om. Det kan man gøre 1, 2 eller 3 gange. Man skal helst ikke gøre det mere, fordi så bliver det svært at trække nålen igennem. Og så går man med uret op over, og så stikker man ned så tæt på som overhovedet muligt, men uden at stikke ned i samme hul, fordi så trækker den bare knuden om på bagsiden. Så stikker man igennem. Og hvis det er lidt stramt, så kan man lige sno nålen en lille smule. Bliv ved med at holde fast på tråden med din venstre tommelfinger, indtil du er helt færdig. Så holder du den på plads. Så. Og I kan se igennem her, at jeg har min, det må være min ringfinger. Den har jeg liggende til at støtte tråden på bagsiden her undervejs. Det var en enkelt. Vi laver lige en mere. Så hopper jeg bare derhen, hvor jeg gerne vil være. Over under venstre tommelfinger. Nu laver jeg kun 2 snoninger. Så trækker jeg hen. Og så trækker jeg nålen langsomt tilbage, indtil det kun lige er spidsen, der stikker ud. Og stikker igennem. Vi laver lige en mere. Under venstre tommelfinger. Nu går jeg kun under 1 gang. Up. Og så trækker jeg nålen stille og roligt ned til stoffet. Og stikker ned. Man kan også lave knuderne med en lang stilk, så kommer de til at ligne de her frø fra de tørre mælkebøtter. Stikker op på retsiden. Jeg laver den sådan set på samme måde. Under venstre tommelfinger. Under tråden, det er antal gange du gerne vil. Og så trækker vi, men vi trækker ikke helt hen til der, hvor vi kom fra. Nu siger vi, at vi gerne vil have den her, og så stikker jeg bare ned i stoffet der. Trækker igennem. Og så får man sådan en lille stilk-effekt. Dem kan man lave lige så lange, som man har lyst til. Så. Det var de franske knuder. Jeg håber ikke, det går helt i hårdknude for dig. Der kommer andre videoer med andre slags knuder. Der findes nemlig en hel masse forskellige typer af dem.
Men indtil da, så må du slås lidt med de franske guder, og have rigtig god fornøjelse og rigtig